Okay, en egypter tager så til USA for at begynde at arbejde i pizza. Men jeg tror ikke på, at det er så nemt at score i USA ved at gå ind og sige, hey babe, hvad så? Jeg arbejder i pizza også. Nej, det er rigtigt, du skal ikke grine. Det er det ikke. Det har jeg måske prøvet, har måske haft en besværlig oplevelse med det, og så tænker jeg, fuck, hvad gør jeg? Og så siger jeg, hey, Egypten, jeg er sgu da rig i forhold til dem i Egypten. Så jeg ringer lige til søsteren og siger, altså søster, har du ikke sådan en veninde, der er ugift, hun skal være herlig? Nej, det skulle lige meget, for hun skal alligevel stå i køkkenet, så... Egyptens system, det er ikke så godt. Der er nogle løse ender i det der, men der er en ting, jeg godt vil rose Egypten for. Kvinderne i Egypten, de kender deres plads. Køkkenet. Og der er sikkert mange af jer, der tænker, mandsjournalist! Og tak skal jeg have. Kvinder, de bliver undertrykt i Egypten, og det er selvfølgelig synd og sådan noget. Men altså, de har jo en dag. De har jo deres hænderfest. Det må være nok, jo. Det er den dag før bryllup. Det er den dag, hvor de skal smides ud hjemmefra. Og det er så fedt. Det er med farver, der kan gå af, og store fester, og mavedanser og alt det der. Det er bare fedt. Dagen efter, så kommer de så op til... Går op langs kirkegården, kigger på præsten, og kigger til højre. Hvem helvede er du? Du er min mand. Okay, cool nok. Jamen, vi skal lige have det overstået, så skal vi nok leve lykke til resten af nogle dage. Det er helt sikkert. Det skal nok lide. Fordi kvinder, de kan jo trække nitten. Det er jo ikke alle mænd, der er så gode som... Hun kan jo få en mand, som der er rigtig... Altså, den værste forsår nogensinde. Altså, han kan komme hjem, stinker sved, efter en lang arbejdsdag og komme ind og rigtig træt og har ikke lyst til at snakke med hende, og jeg kan godt forstå, at han ikke gider snakke med hende, fordi han er jo træt, og det kræver meget energi at råbe, for hun står ude i køkkenet jo. så råber hun måske ud af, skat, har du tjent nogle penge i dag? Og så siger han, nej, det har jeg sgu ikke lige, skat. Alle han ville det ikke lige i dag, så... Men måske i morgen. Alle ville det ikke lige i dag. Deres tro går ud på, at hvis der går noget imod deres vilje, så er det fordi, det er alles vilje. Og det skal jeg da bruge. Det skal jeg klart. Det skal jeg da. Når jeg kan gå ned ad strøget og have været ude med en pige, det sker jo nogle gange, jeg har været på fin middag med hende, og god mad, og levende lys, og rødvin og sådan noget. McDonald's, det begynder at servere rødvin. Jeg skal bare hjem til hende der, det er jo klart, at vi skal hjem og gøre det, man nu skal gøre på en date og sådan noget. Have en kop kaffe. Og så kom jeg op og få den der kop der, og så tænkte jeg, nu gider jeg sgu ikke... Jeg skal hjem og sådan noget, så siger jeg til hende, jeg bliver nok nødt til at smutte nu, og jeg lægger jo ikke særlig meget i det, det er bare sådan en one-nights kaffe der. Hun lægger måske lidt mere i det, og så siger hun så, får du nogensinde at se igen? Så siger jeg, ja, hvis alle vil det. Og det vil hun stille. Men de skal så have børn, de skal have børn, det er klart, fordi ellers så er der lige pludselig ikke noget børnearbejde. Altså, der er 2 millioner børnearbejdere i Egypten, og det synes jeg, vi skal gøre noget ved. Fordi der er langt flere børn end bare 2 millioner. Men arbejdsgiverne, de er syge uden med. De synes det er sjovt at tage en pumpe, prøve at røre på en lille dreng og fyre luft igennem sådan en dør. Det er selvfølgelig synd for drengen og sådan noget, det er klart, at det er kraftigt, men også dumt for arbejdsgiveren. Så gør jeg lige den der, nå, hold væk nu, godt så, og hvem skal så lave hans arbejde i morgen? Det er selvfølgelig ærgerligt og sådan noget, men så skal vi hellere være fisk. Det er sgu da det, vi skal. Og vi skal være både, fordi at ordenspolitiet og alt det der pisse, de kommer ned og smadrer netten og bådene, fordi at de må ikke fiske der. Det må de sgu ikke. Så de kommer ind, fuck, der er en båd, og der er den, de er så kan fiske i det der sø der. Fuck, det må de ikke, vi skal smadre båden, vi skal det, så vi smadrer båden, fuck, kom nu. Og jeg står sådan, der må være nogen, der siger, skal vi ikke bare finde fiskerne, og så siger det til dem og så, nej, fuck, vi skal sgu da bare smadre netten, vi skal bare smadre båden, men så forstår de meget nemmere. De fatter jo nok ikke, at vi bare kan begynde at sige, at de bare skal flytte os både. Nej, for helvede, fordi de er jo ikke idioter, det er de jo ikke jo. De kan godt regne ud, at når vi smadrer deres ting, så skal de bare komme ind og lave det, og så sætte ud igen. Så den går sådan lidt i køre nogle gange. Det er sådan ikke, det er ikke så fedt. De er nogle æsler. Og ja, jeg sagde æsel. Ordet æsel, det er det værste skældsord, der er noget. Og det kan jeg ikke forstå, fordi jeg kunne finde på nogle meget værre ord. For eksempel fucking varmle analpumper. Det synes jeg ikke er særlig fedt. Det er et fedt ord at bruge om nogen. Men æsel, det er så det værste. Så hvis der er nogen, der kalder mig æsel nede i Egypten, så er der virkelig nogen, der hader mig. Hvis jeg kan gå ned på strøget, der er en, der går ind
skuldre på mig, og han styrer fuldstændig, og siger, hvad fuck er du gang, er du blind til, når du hvor du går og spager? Så siger jeg, ja, det er jeg virkelig ked af, æsel. Så ved han jo ikke, at jeg har svinet ham meget værre, end han har svinet mig. Der var også forleden dag, der var jeg var i byen. Jeg kom op til baren og ser den lækreste pige. Og så tænker jeg sådan, men det skal jo prøve, så går du ind, og så siger jeg, hey, hvad så? Ja, var der Pizza Hut? Og hun kigger sådan, ja, nå. Jeg må ikke give dig en drink. Og det må du godt, men så skal du i hvert fald ikke spørge, hvad klokken er. Okay, fandme. Det er fandme cool nok, og så siger hun bagefter, jeg går op og danser nu. Okay, du ser det så bagefter. Ja, hvis alle vil det. Hey!